Tak fordi du besøger os på vores hjemmeside. Vi vil her fortælle jer lidt om, hvordan man skal lave en god hjemmeside, hvad kravene er. Vi vil ligeledes fortælle lidt om andre muligheder, som folk normalt ikke har via internettet. Internettet er jo det hurtige medie, men man kan også vælge at sætte et program ind på sin hjemmeside, som folk faktisk downloader. Og det betyder, at dit budskab vil stå i folks computer, hvis de vælger at downloade det. Din hjemmeside er dit ansigt ud i verden. Men det ansigt, du viser, skal også være rigtigt. Dette indebærer, at de forventninger, som brugeren har, når han kommer ind på din side, også bliver opfyldt. Det kan være forventning om et køb, forventning om et tilbud, eller hvis man har en pizzeria, at man rent faktisk også får det, man bestiller på hjemmesiden. Hjemmesiden har mange værktøjer, man kan bruge. En af dem ser du her. Det er en video. Den er rigtig god at bruge, hvis man vil fortælle om nogle mere komplekse ting. Så er der kommunikation. Folk skal have det, eller brugeren skal have den opfattelse, at du er en reel person, som sidder bag den her side, og der skal være mulighed for kontakt. Det vil sige de telefonnumre, de e-mailadresser, som bliver opgivet, det forum, som er opgivet, at det hele tiden virker. Der er jo ikke nogen, der forlanger, at man skal sidde ved telefonen hele tiden. Så skal man skrive telefontid sådan og sådan. Vi har jo nogle forfærdelige eksempler i Danmark i øjeblikket, hvor disse ting ikke virker. Tag for eksempel Skat eller telefonselskaberne. På deres hjemmeside siger de ring, og så sidder man i timer og venter. Det er meget dårlig kundeservice. Hvis man ikke kan opfylde det, så lad være med at skrive telefonnummer og bruge en e-mailadresse, og så skriv besvares hurtigst muligt inden for 3 arbejdsdage eller videre. Det er vigtigt, fordi den bruger, du har inde, er måske en kunde for dig. Men kunden vil jo ikke komme, hvis man føler, at det er en side, som ikke fungerer. Vi hjælper med analyse af, hvad kunden søger, når vi laver en hjemmeside eller et program. Er det decideret på brugers vilkår? Ikke så meget på dine. Du har måske en mening om, hvad du sælger og gør, men vi kigger mere på, hvad er brugeren interesseret i. Og det er der fokus ligger. Dette er en meget svær opgave. Den anden opgave er, at brugeren også skal kunne finde din side eller dit program. Og så skal man optimere den til søgemaskiner, sådan at Google eller Yahoo straks viser hen til dig. Og der er store udfordringer ved det, at der er millioner af sider på internettet, som givetvis har næsten det samme indhold, eller service, eller produkter, hvad du nu måtte have. Derfor er analysen vigtig, og den er vigtig, før end man laver hjemmesiden. Et godt råd til en hjemmeside er, at den skal være simpel. Så vidt jeg husker, er det Philips, der har markedsført sig med Keep it simple. Og det er mere rigtigt, end man skulle tro. Komplicerede sider
hvor man er bombarderet med oplysninger, som slet ikke hænger sammen med det, man har med at gøre, er mere forvirrende end rådgivende. Og målet er vel at få de besøgende til at faktisk fysisk kontakte virksomheden eller kontakte webshoppen og købe det produkt, man måske har. Vi hjælper gerne med det. Priserne kan vi ikke sige så meget om. Vi har lagt nogle standardpriser ind, som indbefatter web hosting, og det er der, hvor hjemmesiden ligger. Og den indbefatter tilmelding til søgemaskiner, analyser, således at man kommer i top. Dette er det vigtigste for en hjemmeside. Vi håber at høre fra dig. Klik på kontakt, men ellers gå igennem de forskellige menupunkter på venstre side. Tak.